Hej og velkommen til denne første video på Pædesimi FIFA. Vi er 3 drenge, der laver videoer her med FIFA og måske nogle andre spil og så videre. Men det første video her, det er bare Team of the Week Breakdown, hvor jeg lige vil se på det her Team of the Week og se hvem man kan anbefale og fortælle lidt om spillerne. Den første her, bronzeangriber. Ja, han er lidt ligegyldig. Hvis man gerne vil have en bronzeangriber, vil jeg helt klart anbefale den anden. Måske Westcar eller Akinfenwa endda. Ham her, det er sådan lidt en anden sag. Jeg synes faktisk, han ser rigtig god ud. I forhold til andre spillere på den her liga, jeg har været og kigge. Og han jeg har også hørt, at han skulle være en af de bærende kræfter for den liga. Og ham kunne man jo godt komme til at se i en anden liga om et par år, eller jeg ved ikke. Men ja, så har vi endnu en bronzespiller, som jeg heller ikke lige vil snakke så meget om. Så har vi ham her, som også, jeg tror han vil være rigtig god i et skottisk hold eller et hybrid med Mackay Stevens som venstreving, hvis man godt kan lide skills. 5-stjernes svagfod er rigtig godt, og jeg tror også han kunne give nogle gode skud, fordi at det er venstrebenede spillere, de virker jo altid til at have gode skud. Altintop, tidligere Real Madrid spiller og Galatasaray spiller, jeg ved ikke om han er udlånt, men rimelig gode stats, men ikke en jeg vil sådan kigge efter og købe. Lukaku, den anden Lukakus bror, venstreback, ikke helt lige så stor selvfølgelig, men ja, heller ikke en jeg vil kigge på så meget. Så har vi den her fyr, måske heller ikke lige min type spiller, både på liga og så videre. Så har vi Baumann her fra Freiburg. Han er heller ikke lige en type spiller, som jeg vil kigge på, hvis jeg skulle have et Bundesliga-hold. Så vil jeg nok mere købe René Adler, da han har bedre stats, og ja, mindre man godt kan lide at have Freiburg-spillere og Freiburg-fan eller sådan noget. Ham her, det synes jeg virkelig er nogle syge stats. Prøv at se det der. Han ville jo være perfekt i et hold. Det ville bare være rimelig sygt at have ham der, fordi han er god heading og så videre. Når heading er så OP, så skal man jo have rimelig god heading forsvar. Ham her, overhovedet ikke en spiller, jeg vil kigge på. Den pace er bare for dårlig til en højreback. Mario Fernandes tror jeg faktisk godt kunne være meget god, fordi han er høj i forsvar work rate, og så er han også rimelig høj, bare i centimeter mæssigt. Så rimelig god, billig en form højreback, vil jeg sige. Så har vi Lahm, endelig en dim midtbane version. Ham vil jeg nok rigtig gerne prøve, hvis jeg får muligheden for det. Virkelig god stats, og afleveringerne kunne bare være rigtig godt til at redde spillet ud sammen med Schweinsteiger på midtbanen. Diego Tardelli, han er nok den perfekte løsning, hvis man vil have en billig en form brasiliansk komme som midtbane. Kommer nok ikke til at gå mere end discard price. Så han har godt nok høj work rate, så han kunne faktisk godt være en god central midtbane, hvis man godt vil have det. Raul Garcia fra Atletico Madrid, ikke lige den bedste spiller efter min mening. Han er sådan rimelig god all around, men ikke sådan en spiller man bare siger wow, ham vil jeg have. Så har vi Jesus Navas som mit yndlingshold i Manchester City sammen med Brøndby. Virkelig god kamp han spillede mod Spurs. Fantastisk første mål han lavede, og selvfølgelig er det fortjent at ordinære forms. Hans indlæg kan jeg forestille mig kommer til at blive fuldstændig vanvittige. Og ja, han kommer bare til at komme ind i de dyre Premier League hold, hvor han bare kan løbe ned af linjen og lave et indlæg for Van Persie, eller hvem der nu er derinde. Så har vi angrebet, hvor vi har ham her, Sergio Garcia. Han, jeg ved ikke, jeg synes ikke rigtig, han ser så god ud. Fordi han virker sådan lidt som, hvis han var høj og havde god heading, så ville jeg mene, at han var en virkelig god spiller. Men det er han ikke, og derfor vil jeg ikke anbefale ham. Damjanovic, ham vil jeg helt klart anbefale i forhold til sidste spil, hvis man skulle se derfra. Der var han virkelig et beast, og ja, han ligner også en rigtig god spiller i det her spil. Høje angrebs arbejdsindsats og lave forsvar, så det er bare perfekt. 83 til hovedstød og 82 skud, og så hvis man har en lille hurtig spiller ved sådan her,
ja, så vil der gå mange mål ind mod din modstander. Den sidste spiller er en af mine yndlingsspillere i det her spil, normalt Carlos Vela. Hans højrevinge er fantastisk, og han er lavet om til en angriber. Høj angrebsarbejdsindsats og lav igen, perfekt. 4-stjernede finter, og så er han bare helt vildt god stats. Hans skud er bare fantastiske på hans normale, så det må være fantastisk. Hvis man putter ham i et angreb sammen med en høj spiller, så de vil bombe. Så meget kan jeg i hvert fald sige. Og ja, det har været den første video på Pædesimi. Tak fordi I har set med. Så I må gerne subscribe og like og alt det der. Skriv en comment, hvad jeg kan gøre bedre, og vi ses.